Mit navn er Lars Nyhus. Jeg har med mit firma Ursus Outdoor og Scandic, vi har samarbejdet om at få lavet den her messe i Silkeborg i dag. En outdoor-messe, som handler om at få præsenteret nogle af de mange udbydere og aktører, der er inden for friluftsliv og outdoor i Silkeborg. Silkeborg er jo blevet Danmarks outdoor-hovedstad, og det synes vi, vi skulle markere med at få hævet alle de gode folk og få vist, hvad det er, vi kan her i Silkeborg. På messen i dag kan man komme ud og klatre i træer, eller man kan prøve en romaskine, eller komme ned i poolen og tage et prøvedyk, eller se nogle af de rigtig mange spændende produkter, som de forskellige forretninger har med. Møde nogle af vores lokale foreninger, som tager folk med ud og løber orienteringsløb, eller bruge robåd, eller nogle af de andre meget spændende ting, der foregår. Jeg var med i Danmarks Radios programserie Alene i Vildmarken, der blev sendt her i vinter. Og en af grundene til, at jeg tog med i det var, fordi jeg fik mulighed. Altså, jeg er jo vild med den form for naturoplevelser og friluftslivsoplevelser. Det er jo den helt nøgne tur afsted med ingenting, og så skal man klare sig på helt, helt enkle midler. Så da det ligesom var blevet en mulighed, så var jeg slet ikke i tvivl. Det skulle jeg prøve. Og det gik så egentlig også udmærket med den her udsendelse, for jeg vandt jo. Jeg var derude i 27 dage som den person, der sad derude i længst tid. Jeg kommer fra Silkeborg Roklub. Rosporten, det er en sport for alle aldre, hvor man får bevæget alle muskelgrupperne og får brugt hele kroppen. En motionsform, hvor man er ude i naturen og i langt de fleste tilfælde er sammen med andre og får et rigtig godt socialt netværk. Vi har flere forskellige bådtyper, så man både kan ro 3 og 5 sammen. Man kan også ro alene, hvis det er det, man har lyst til. Man kan ro faktisk på alle tider af døgnet. Man kan ro i morgenstunden og se solen stå op. Man kan ro midt på dagen. Man kan ro om aftenen og se solnedgangen. Og ro ud forbi Himmelbjerget og se vores jegleblåde blandt andet. Så er det... Ja, vi er her i dag, fordi vi vil vise roklubben frem, og vi rigtig gerne vil have nogle flere medlemmer i alle aldersgrupper fra vores ungdomsroer, som er omkring 12 år, og helt op til vores 60-plus afdeling, som også søger nye medlemmer. Roklubben er også meget socialt på tværs af afdelingerne, og man roer også på tværs af alle aldre, så uanset hvad form man er i, så kan man være med ned i roklubben. For at kunne ro, så er det vigtigt, at man kan svømme. Man skal have sådan en rimelig balance og en rimelig koordinationsevne, fordi man skal skifte i bådene. Så er det også vigtigt for os, at man gerne vil være en del af det sociale liv nede i roklubben. Og så vil vi også rigtig gerne have, at man kommer rimelig fast til vores roaftener. Både for at være en del af det sociale liv, men også for, at man får udviklet sin roning på den bedst mulige måde. Det vi står med her, det er vores toårs indrikker. Der sidder man to personer nede og ror, og så har vi en styrmand, og man sidder på rullesæder, så man sidder og kører frem og tilbage med en åre. Og så skifter man hele tiden ude i båden. Fra cirka hver kvarter, så skifter man rundt i båden, så man både kommer til at styre, men man også kommer til at sidde og ro. Det her, det er en indrikker. Vi har også afdrikker, som er nogle lettere både i glasfiber, hvor man har nogle gange har man en år, og andre gange har man to år, og der kan man ro fra mellem tre, og så har vi en båd, hvor man også kan være 8 i, og nogle gange ror man også uden styrmand, hvor man så sidder og kigger sig over skulderen, og det er også derfor, vi nogle gange hedder baglænsroer. Jeg ror selv, fordi jeg synes, det er et fantastisk socialt liv, man får, og man kommer ud og ro med alle sine venner, og så kommer man bare ud på alle tider af døgnet og får alle mulige forskellige naturoplevelser, både i indland og i udland. Man ser isfuglen, vi har roture til Grækenland, hvor man kommer ned og ro i det varme vand. Jeg skal selv til Venedig her til sommer og ro også, men bare i vores daglige rofarvand, som vi er så privilegeret med, så ud til Himmelbjerget, vi roer til Knudsø, vi har årlige ture til Randers og til Skanderborg, så det er fantastisk, man kan ro, hvornår man har lyst til at med dem, man har lyst til at ro med.
Det, der også er rigtig fantastisk, det er at ro ud en morgen klokken 6 om morgenen. Ro ud i måske lidt let diset vejr. Man sidder i båden, man gør båden klar, stille og rolig. Man siger ikke så meget til hinanden. Vi kender hinanden, vi sætter os i båden, vi roer ud. Vi skifter, og så er der bare blikstille vand. Mosekonen har brygget lidt dis, og der er bare helt fredfyldt. Der er ikke en båd på vandet. Måske hører man lige en lille fugl, man hører vinden lidt, og ellers er der bare fredfyldt, og så langsomt så ser man bare solen stige op. Og så er det bare ja, balsam for sjælen. Mit navn er Fernando Corvalan. Jeg har Wildbike firma her i Silkeborg, hvor vi laver cykelarrangementer, hovedsageligt mountainbike, og efterfølgende med noget hygge og noget mad og noget vinsmagning. Jeg har selv cyklet i 25 år og er meget fascineret af naturen og skoven og kom rundt på cyklen i afkroge, som man normalvis ikke kommer. Så det er en lykkepille for mig at være ude i naturen. Jeg kan ikke undvære den, så derfor synes jeg, at jeg vil dele det her sammen med andre mennesker. Hej, hej. Hvad er det for noget? Jamen det her, det er en fatbike. En fatbike? Ja, på grund af de brede dæk. Ja. Det stammer egentlig fra USA. Okay. De kan jo godt finde på at udvikle noget nyt ind imellem. Ja. Og så har de udviklet det her til at køre i sne om vinteren. Ja. Ja, i skisportstederne. Ikke? Og så arrangerer de løb i sneen. Og så er det så kommet til Europa, ikke? Så flere skisportsteder i Europa, de bruger den. Jeg vil sige, her i Danmark, der bruger vi den mest i skoven. Ja. Men den er sjovest i sand, altså i Vesterhavet, ikke på klitter. Med lavt dæktryk, så kan du køre, det er ligesom en traktor. Ja, den står også fast ligesom en traktor, ja, ja. Så den er meget sjov. Og så er der, det der er ved den her, det er, at den er lavet af carbon, og det er jo et let materiale. Ja. Så den vejer jo kun 11,5 kilo. Prøv at løfte den, altså mange de bliver overrasket over. Ja. Så den er meget livlig. Ja, det er den også. Så det er, man kan sige, det er en anderledes cykel. Det er nogle vanvittige dæk. Ja, lige præcis. Og det er det, der gør, at den står godt fast. Den er også utrolig lav gear, den ikke? Jo, men der er 11 gear på den her, og jo, den er lavere end normal, en normal mountainbike, som vi bruger til daglig. Ja. Og så har den speciel forgaffel her, som er en gaffel, også lavet af carbon fra et islandsk firma, der hedder Lauf. Ja. Sådan, man kan sige, at udgangspunktet er at lave en vedligeholdelsesfri gaffel. Og så er det de her glasfiberplader, der arbejder. Ja. Og så giver de en vandring på 5 cm. Okay. Ja. Så for at give lidt komfort. Ja. Så det er en fatbike. En livlig fatbike, der står godt fast. Ja, ja. Så den er meget sjov. Den trækker opmærksomhed, jo, på grund af hjulene. Ja, lige præcis. Så ellers så er det jo mountainbikes. Det er jo det, folk hovedsageligt laver ture ude i skovene, ikke? Lærer helt grundlæggende, og de lærer at få en god oplevelse. Får de instruktioner i teknik og balance. Og, det er jo et undervisning, eller? Ja, og ikke mindst mod. Ja. Og vi er så privilegerede her i Silkeborg, fordi vi har så meget skov. Det har vi. Så, det må man sige. Så vi kan jo køre hele dagen, uden at køre det samme sted. Ja. Hvor andre steder i Danmark, der ligger de og kører rundt der. Ja. Det behøver vi slet ikke her. Så, og så har jeg taget elcykel med også, fordi der er jo nogen, der også gerne, der måske har lidt problemer med fysikken. Så er det jo blevet populært med elcykler, som hjælper en, når man træder i pedalerne, ikke? Jo. Så er der fremdrift. Og den her, den har så en motor, ser her foran, så det er en forhjulstrukken, ligesom en bil nærmest. Ja. Og så har den 8 gear. Sådan, den er også rimelig vedligeholdelsesfri. Så den kan man så sætte skovdæk på, hvis man vil det. Og ja. så kører vi i skoven på de brede grusstier hovedsageligt. Så motoren hjælper enormt meget. Den her, den kan køre 40-45 km i timen. Hvorfor er den sådan en speciel kæde? Der er jo en vild mountainbike-tur. Jamen, det er bare design, altså de laver det, fordi du kan jo køre 12.000 km sådan, det er ligesom en bil. Ja. Altså, så skal du ikke skifte kæde så ofte. Plus, du skal ikke smøre. Den er mere slidstærk, eller? Ja, lige præcis. Og ruster ikke sådan noget? Heller ingen rust. Det er måske, de kommer mere frem i de der kæder der. Ja, altså tandrem. Ja, ja. Tandrem. Ja, ja. Og dem er der rigtig mange af. Nå. Så det er udvikling, ikke? Der sker masser af teknologiske og udfordringen med elcykler, det er at gøre batterierne mindre og stærkere. Ja. Så, og så de holder i længere tid.
Så man kan prøve en tur, hvis man har lyst til her udenfor. Den er faktisk sjov. Og nogen bliver overrasket over, når man træder pedalen, og så giver den lige sådan, ligesom en scooter faktisk. Så den her, man kan sagtens følge med en scooter på den her. Og de har lige lavet en ny lovgivning, fordi normalt elcyklerne i Danmark, de må kun køre 25. Men nu må de køre 45. Så nu bliver det... Jeg ved ikke, hvornår det starter, fra, men det bliver... Jeg tror også, det bliver lidt farligt for nogen, som ikke er vant til at cykle så meget, så lige træder i pedalerne. Men lad os se. Og så ikke mindst, så laver jeg ture til Andesbjergene, hvor jeg selv kommer fra. Fordi der, ja, det er jo en anden natur. Det er jo også rå og mere barsk, og mere, der er ikke så mange mennesker, så man kan finde steder, hvor man er helt alene. Og så ligger det jo næsten i verdens ende. Så det er meget fascinerende. Det er en anden form for natur, kan man sige. Og, så. Du har sådan en firma, der laver os ja, lige præcis. Altså hovedsageligt på cykel. Det er jo mountainbike. Og så har jeg et vinfirma, et lille vinimport, hvor jeg kombinerer det. Ud og svede og have det hårdt, og så efterfølgende noget vinsmagning og noget mad og noget hygge. Det kan vi forholde os til alle sammen, især i vinterhalvåret. Især i Danmark, fordi vinteren er så lang, så kravler vi jo indenfor. Nu går vi alle sammen og venter på, at det bliver forår, så vi kan komme ud. Så er det, jeg stikker af dernede til der januar, februar måned, så bliver min vinter forkortet. Så det, ja. Så det er både udlandet og her i... Ja, lige præcis. Her i Silkeborg. Der laver du ture også? Ja. Så jeg holder til her i Silkeborg, så. Men der må være nogle klubber, ikke? Altså mountainbike. Jo, der er masser af mountainbike-klubber. Jo. Men folk vil gerne... Der er kommet sådan en ny tendens til, at folk vil gerne noget andet end at være bundet af en klub. Fordi det kræver noget frivilligt arbejde, det kræver lidt her og der. Så ja. Det, når man er sin egen, så kan man selv bestemme, hvornår man vil være afsted og hvorledes. Så der er en bølge i gang, hvor folk ikke behøver nødvendigvis at være med i en forening. Men der er plads til alle, fordi der er flere og flere, der motionerer, ikke? Altså, det er jo en hel sundhedsbølge, der er i gang. Så det er... Og så Silkeborg, der har kort sig selv som outdoor hovedstad. Det må man sige. Det er... Se om de kan løbe op til det. Så... Ja, men jeg kommer ud fra Silkeborg Ørnereservat, Rovfugle Show og Bison Farm. Og vi er selvfølgelig med her i dag, fordi vi gerne vil være til at støtte op om, at Silkeborg er blevet en outdoor hovedstad. Og vi er i hvert fald en af de her oplevelser, man også skal opleves udendørs. Jeg har taget et par af vores fugle med i dag. Det er både ørne, og ugler, falke og høge, vi flyver med. Her har vi en ung falk fra sidste år, og her har vi en af vores større ugler, der hedder Ulla, som er 8 år gammel. Det, man oplever ude hos os, det er ikke bare lige sådan fakta om fuglene. Det er lavet som lidt som en historisk rejse, for det er en rigtig gammel tradition, det her med, at man har gået på jagt med rovfugle. Og der følger man sådan hele historien tilbage fra, hvordan man startede med at gå på jagt med rovfuglene til, at man desværre i mange år var ved at prøve, også i Danmark, at udrydde rovfuglene i naturen, frem til i dag, hvor de fleste heldigvis nyder at se dem igen i naturen. Og det er noget, som vi i hvert fald alle sammen nyder glæde af. Derudover så har vi også en bisonfarm, hvor man kan komme ud og møde de her amerikanske bisonokser helt på tæt hold, og vi sælger bisonkød til dem. Man kan også endda smage, vi laver selv nogle produkter derude, man kan smage vores bisonburger. Vores sæson går sådan primært fra maj til september, hvor man kan komme ud og se vores rovfugleshow, hvor det er jo selvfølgelig, hvor fuglene bliver fløjet frit. Derudover så hele året rundt, der kan man komme ud og selv at prøve at være falconer. Vi har noget, der hedder falconer for en dag, som er sådan en personlig oplevelse, hvor for en til to personer. Men der er man simpelthen ude, hvor det er gæsten, der er falconeren på en længere tur på en længere tur ude i vores flotte område, hvor gæsten har falconerende handsken på og oplever det her samarbejde, der har været mellem rovfugle og mennesker i tusindvis af år. Og det er sådan, at man kan ikke tvinge de her rovfugle til noget, så det er reelt set de frieste dyr, der findes i fangenskab. Og der oplever man, at altså, det er simpelthen et samarbejde. Det er simpelthen ved, at rovfuglen kan se en fordel i at samarbejde med den lige hos os. Det er ikke, fordi de sådan er knyttet til os med følelser, ligesom vores traditionelle kæledyr ellers er. Men der er i hvert fald mulighed for at komme og opleve rovfuglene her i fri dressur. Og ham her, han ser ud til, at han også er ved at vende sig til, at der
af mange andre, for det er selvfølgelig ude i vores område, det er jo, der går vi og træner fuglene hele året, men så når så der lige pludselig er mange folk og gæster, der kommer og besøger, så skal de fuglene selvfølgelig vente sig til det, men han tager det i hvert fald pænt. Vi ligger rigtig naturskønt ude ved Tem, som er en del af Silkeborg Kommune, ude i noget, der hedder Fostrup, hvor vi ligger ude i vi har et stort naturområde selv, og der går en flot natursti igennem området også, som den gamle Silkeborg Horsens jernbane, der er lavet til natursti i dag. Og det ligger cirka 15 km fra Silkeborg. Derudover så har vi en del, der kommer og benytter vores faciliteter til firmaer eller også familieudflugter. Vi har selskabslokaler, og så har vi også noget, der hedder Uleskoven. Så udover vores show, så kan man altså godt bruge nogle timer derude. I Uleskoven, der er lavet en flere ton land stor labyrint, hvor man skal se, om man på grund af via sin piratviden kan se, om man kan finde rundt i de her virvare skovstier. Vi har dårdyr, vi har også nogle store ulevoliere derover, hvor man kan se blandt andet den store danske hornugle, som regnes som verdens største ugle. Jeg hedder Hanne Fjord, og jeg er medlem af Silkeborg Kajakklub. Og vi er også med på outdoor-messen her, som præsenterer nogle få af de kajakker, der er i klubben, fordi Silkeborg Kajakklub er en kæmpestor klub, faktisk med over 700 medlemmer. Og heldigvis er der rigtig mange unge og børneroer, og det er jo fantastisk, synes jeg, at kunne give dem en mulighed for at få glæde af det i mange år, og give dem nogle muligheder for aktiviteter her i deres unge år. Vi har både havkajakker og turkajakker med her, bare lige som eksempler, og også en enkelt kapkajak til de hurtige og de stabile. Det her det er for eksempel to af de stabile turkajakker, som vi bruger i forbindelse med instruktion, som man gennemgår for at kunne blive frigivet i Silkeborg Kajakklub. Så har vi to havkajakker med. Den ene ligger derovre, og så ligger der en hernede, som man har mulighed for at sætte sig i og prøve her i forbindelse med messen. Havkajakker er typisk lidt mere stabile og ikke helt så påvirkelige over for vind og vejr. Så derfor er det i hvert fald der er mange af os, der bruger havkajak i vinterperioden måske, for hvis man vælter og kommer i det kolde vand, så er det jo ikke helt ufarligt. Og så bruger man måske turkajak om sommeren. Jo, så vil jeg også gerne fortælle, at vi er faktisk en gruppe i Silkeborg Kajakklub, der har gang i et 60-plus-projekt. Vi tænkte, at der må være mange flere, ligesom os, der har lyst til at ro kajak og komme ud i naturen og opleve det liv, der er derude. Så vi har sat os for, og det startede vi så i efteråret 2017, og kører videre med det her i foråret 2018, at folk kan komme og prøve en kajak, og så tager vi med ud, og man får ligesom fornemmelse af, er det noget, jeg kunne tænke mig det her, hvordan har jeg det i vandet og i kajakken, og sidder jeg godt, og er jeg fortrolig med det her? Så kan man komme og prøve det, og nogle gange i løbet af foråret, hvor vi så er med og følger op hele tiden. Og så finder man ud af, kunne det være noget for mig? Og det er der faktisk rigtig mange, der ud fra det forløb, vi kørte i efteråret, der så starter på instruktionen her i foråret. Der er to hold, 17 i alt, som starter på at blive frigivet i havkajak. Det er udelukkende havkajakker, vi bruger i den sammenhæng, fordi de netop er meget stabile. Så det er en rigtig god mulighed, også fordi der er et fællesskab dernede. Vi for eksempel os, der nu er halvgammel og ikke på arbejdsmarkedet mere, vi mødes. Mange mødes både mandag, onsdag og fredag formiddag. Og især mandag formiddag er vi 25-30 om sommeren, måske flere mennesker til fælles kaffe bagefter. Først ror vi fra 9 til 11, og så drikker vi kaffe sammen fra kl. 11 af, og hvor lang tid vi nu har til det, og hygger os. Og der er jo nogen, der måske ellers sidder derhjemme og egentlig mangler nogen at være sammen med, så det er en kanon god måde at have et fællesskab, komme ud og røre sig og opleve naturen. Jeg vil sige, at jeg praktisk talt, hver eneste gang jeg er ude, hvis jeg er opmærksom, så ser jeg for eksempel isfugl. Og mange tror, at isfuglen nærmest ikke, eller er meget, meget sjældent, ikke? Men man ser
mindst en isfugl, hver gang man er ude at ro i Silkeborg-området. Det synes jeg, der er en fantastisk god oplevelse. I virkeligheden så startede jeg med at ro i Ribe Roklub tilbage da jeg var omkring 20 år, og så har jeg en periode ikke roet, men altså senere blev frigivet i Ry Kajakklub og startede her i Silkeborg Kajakklub for en 5-6 år siden, hvor vi også købte vores egen kajakker, så vi kan tage på ture, fordi det er faktisk helt fantastisk at tage telt og trangia og alt grejet med i en havkajak, hvor der er god plads til at opbevare det. Og så tage på ture ud i Danmark. Der er simpelthen så mange fantastiske områder i Danmark, man kan se fra havet af. Altså vi har været omkring Fur og Haderslev Fjord og Åbenrå Fjord og nede omkring Flensborg Fjord og over ved Karbæks Minde. Og der var så mange fantastiske oplevelser ude i den danske natur. Der er over 7.000 km kyst langs Danmark i det hele taget, så alt ligger åbent for os. Og man får en anden oplevelse, når man kommer ud på vandet, end inden fra landsiden af. For eksempel ser man også, man ror næsten lige forbi lappedykkernes rede, der, som bare er en lille primitiv rede der ligger og gynger på vandet, når man kommer forbi, og man ser lappedykkernes parringsdans, eller man ser store skalleslure, der er her om vinteren. Der er så mange muligheder derude, og rønnebæren, der står, hænger ud over vandet, eller den nye udsprungne bøgetræer, og det er virkelig en lise for sjælen. Så jeg synes, den der kombination af aktivitet og natur og ikke mindst fællesskab, fordi der er faktisk nogen af os, der er stoppet på arbejdsmarkedet, som måske er lidt alene derhjemme. Det er lidt vigtigt at komme ud. Nu går vi så lige over til, at Olof han vil lave nogle rull, grønlænderrulling. Jeg tror, det er hans egen kajak nede i vandet her, og han er bare fantastisk god til det. Jeg ved, sidste gang vi for eksempel havde en vi øver samtidig i Kjellerup svømmehal. Der lavede han 168 rull. Han indrømmede også godt nok, at han var træt bagefter, og det kan jeg godt forstå. Det kræver altså bare sin mand at gøre det. Han er fantastisk god til det. Så tror jeg, at Olof han... Det er Olof Witt fra Silkeborg Kajakklub, som nu vil vise noget med at lave en grønlændervending. Det er han nærmest ekspert i. Her får vi kun ganske få gange at se, men ellers så kan han måske rulle over 100 gange i træk. Lad os nu prøve og se, om han kan i dag. Og så skal han lægge ryggen helt op af agterdækket og komme op. Det er ikke noget, enhver kan. Jeg har selv prøvet det. Det var en umulighed. Ja, bladet på bagagen bruger man jo som sådan en slags vægtstang. Så den kan jo tage fat i vandet. Og så kan han simpelthen ved hjælp af sine musklers kraft vende sig op lodret. Nu prøver han igen. Vil du prøve igen? Ja. Ja. Altså, ryggen helt ned. Og så op i vandoverfladen, der kan man jo ligesom komme op og trække vejret også, hvis man har brug for det. Og alle kan jo sådan set være nede i vandet et stykke tid, uden at skulle trække vejret nødvendigvis. Så altså, det handler om at have sådan lidt, ro på, når man gør det. Ikke at blive desperat. Det er ikke os alle sammen, der kan lave grønlændervendinger. Men der er der nogen i vores klub, som jo er på de her 700 medlemmer, der kan klare det. Og alle polo-roerne, som vi også har i vores klub, de bruger det meget. Han bukker sig helt ned, så kommer han ned der og lægger sig bagud med ryggen. Og så kan han nemmere få ved hjælp af et lille vride få båden op igen. Altså, når man ligger nede i vandet, så vejer man jo ikke så meget. Det er ligesom teknikken i det, tror jeg.
man må sige. Så har han næseklemme på, så han ikke drukner undervejs. Læner, ja. Og så lægger han ryggen bagud. Der er vist ikke plads til at bruge ål her. Nej. Ser ud af mere, når man gør det. Ja, ja. Jeg kan også prøve at lave hårdmål, det er sådan, at det lykkes. Altså, kajakken, det er en typisk grønlænder-kajak. Den går op i sådan nogle spidser. Og med lavt tyngdepunkt. Og man kan sige, det er jo en teknik, der gør, at man kan komme op igen, uden at skulle ud af båden. Og det er jo smart op i Grønland, fordi man bliver også hurtigt kold. Så det er om at komme hurtigt op og vende rigtigt. Ja, når man skal lære at ro eller lave grønlændervendinger, så kan man jo ikke det lige fra starten af. Og så skal man jo selvfølgelig vide, ligesom når man også ror havkajak, at man kan jo altid tage sit spraydæk af, som sidder rundt omkring en, som forhindrer, at hele båden bliver våd. Så må du godt. Ja. Så kravler jeg ud. Ja. Ja, så kan du lige vende båden. Nå, han vil ind i den igen. Ja, det, han kan jo mange ting. Så det er lige med, hvor lang tid det tager. Ej, hvor dygtigt. Det er jo flot. Om der sker drukneulykker? Nej. Det, altså, jo, vi har hørt om nogen, der drukner i kajak, men det er altså relativt sjældent. Og det er nok mere dem, der måske ligesom på en anden måde får et hjerteattack eller noget i den stil. Men der har ikke været nogen i Silkeborg Kajakklub i hvert fald. Skal jeg ligesom sige ja til, at man ikke har den slags sygdomme, når man starter i klubben? Træk i fæng.